Skonnerten Meyer er i denne uge folkeskib og udstillingsvindue for Ringkøbing-Skjern Kommune og Vestjylland. Vi er på vej til folkemødet på Bornholm, og vi har lasten fuld af gode sager fra naturens rige. Besætningen kommer også fra Vestjylland, og her på folkeskibet er de fælles om at vise resten af Danmark alt det, vi har at byde på. Første stop på turen var i København, tæt på Amalienborg og Operaen. Her var folkeskibet rammen om et event for unge eksilvestjyder for Ringkøbing-Skjern. Jeg synes, at det er et rigtig fedt arrangement, og fedt, at de stabler det på ben, når man lige bliver mindet om, at hvad Ringkøbing stadig har at byde på, og så man ligesom kan se, at der stadig er gode muligheder, måske en dag får lyst til at vende tilbage. Vi har bragt noget rigtig godt mad med til jer. Det er kaviar, der er lavet på tang, også fra Vestkysten. Velbekomme jer. Tak. Alt i alt har man afsat 110 millioner. Det er faktisk ret enestående. Det vidner om, at vi har nogle politikere i Ringkøbing-Skjern Byråd, som tænker strategisk og som vil nogle ting, som bare lige rækker ud over dagligdagen. Jeg fandt hende hjemme til noget, der hedder Havfest. Og og så var det ligesom den vej, det gik. Så Aarhus måske ikke så fantastisk længere, og så begyndte den her kærlighed til at komme vestpå, og trænge til at komme vestpå og vokse igen. Men det handler i hvert fald også om naturens rige, og man gerne vil have et liv i balance. Det skal være vækstdyrenes hjem. Det skal være natur med pladsgaranti, og det skal være verdens bedste historie. Det synes vi spiller meget godt sammen med det, som vi egentlig gerne vil med Ringkøbing Gå. Selvfølgelig skal man måske ikke bare med hovedet under armen og så fuld hammer ud af, men tæt på, og så se, hvad der medfører. Fordi når du tager et problem ad gangen, jamen, så ender det som regel også med, at man klarer det. Og det har helt sikkert været vores, heldigvis, alle nis filosofi. Det har virkelig været et fantastisk arrangement på alle lederkanter. Fantastisk mad, meget lokalt forankret, og indlæg i aften har været meget oplysende, rigtig interessant med det indlæg, der var omkring Ringkøbing K. Jeg har jo hørt lidt fra de gamle derhjemme, men jeg var faktisk ikke klar over, at visionen for bydelen den var så omfattende og så gennemtænkt. Så det har været meget stof til eftertanke på de ting, der også sker på de lokale fronter derhjemme. Jeg synes, det er rigtig fedt med de projekter, som kommunen har gang i nu med Ringkøbing K, og også det nye Kraft, som vi har hørt om i aften. Altså, Kraft havde jeg faktisk ikke hørt om før i aften, så jeg synes, at det var mega spændende at høre, hvad de kommer med nye initiativer, hvor man arbejder meget med det bæredygtige og nogle af de ting, som er ret fede. Og noget af det er måske også sådan en lille bitte smule storbysk i det, men det er jo måske også noget af det, som er fedt at få med ud, hvis man endelig skulle flytte fra byen af. Det jeg savner mest, det er Vestjylland. Onsdag morgen kl. 4 sejlede folkeskibet fra København, og allerede inden vores ankomst til folkemødet viser medierne interesse for Ringkøbing-Skjern Kommune og Vestjylland. En journalist med kamera fra TV2 er kommet med ombord og producerer indslag fra sejlturen. Du kan følge folkeskibet på Ringkøbing-Skjerns Facebook-side og YouTube de kommende dage.